Rasmus Thomesens stuehus, natten og søvnen. I yderstuen samledes alle på gårdens aftenside, når mørket begyndte at falde på. I lyset fra den lille tællelampe sad kvinderne med karter og spinderok og forarbejdede ulden til familiens tøj. Mændene snittede i træ og horn, for bønderne var selvforsynende, og det betød, at alt hvad de skulle bruge, måtte de selv producere. Der var ikke meget lys, men hænderne kunne deres arbejde, og imens gik snakken om løst og fast. Måske var der en, der kunne fortælle en historie om elverfolk og natmænd, som færdes ude i den mørke nat. Efter at have arbejdet i halvmørket, blev det tid til at gå til ro. Alle sov i dette ene rum. Det var her, der var varme på ildstedet, og det var rart at have de andre tæt på, når man lå under dynen og kom til at tænke på de overnaturlige. Husbund og madmor sov i alkoven sammen med de mindste børn. Dengang var det skik, at man halvvejs sad op og sov med store puder i ryggen. Man sov altid flere sammen i samme seng, og nattøj brugte man ikke. Det var nemmere at holde varmen, når man lå hud mod hud. Under de tunge olmerdusdyner var sengene redt med halm. Det galt om at ryste halmen godt, så de mus og lopper, der altid var ens sengekammerater, fik det så svært som muligt, for som man redder, så ligger man.